5 Brøndby-spillere foreløbig ude på kanten af feltet, søger indad nu. Og det er 1-0. Selvfølgelig Max von Slebrugge, der vender tilbage på Brøndbys mandskab her, og lige hætter bolden i kassen til stor jubel for hjemmepublikummet. 15 minutter godt og vel spillet. Se, hvor han bevæger sig fra. Der kommer han. Han er ikke dækket tæt op. Går op foran 2 mand og hætter den over i det lange hjørne. Det er et rigtig flot mål. Godt spillet ind også af Michael Grundeli. Ja, Anders Nør, der ikke når op til Brøndbys svenske kaptajn. Ja. Gilberto, det er Toft. Der finder de hinanden godt. Toft. 1-1. Let, elegant. Får lige lovligt meget plads, men forstår så sandelig også at udnytte den til at score sit første mål for AC Horsens, manden, der altså er kommet til fra OB. På højre side af Max von Slebrugge. Der. Det er klogt. Dublin. Skal vi se, om FC København kan rejse sig efter den knap så overbevisende 1-0-sejr hjemme mod Shamrock Rovers fra Irland. Anders Nør. Der er ikke nogen, der går til ham. Og her kommer den. Op, Stefan Andersen. Toft med sit andet mål i kampen. Stefan Andersen har altså for 2 minutter siden haft en tilsvarende. Det er selvfølgelig utilgiveligt, når man er målmand og laver den slags fejl 2 gange i træk. Nør kommer fri herover, og så se det overlap, der kommer her med fuld musik udenom. Og det gør, at man lige kommer til at tøve et lille øjeblik. Op her, og spilmand med mål til 3-1. Og så tror jeg, at ballet er forbi for Brøndby. De giver simpelthen chancerne, målene væk til AC Horsens, som vi så det ved 2-1-scoringen. Så ser vi det altså også her. Det er ret flot sparket ind. Det er en spidsvinkel. Ja, der er jo heller ikke ligefrem nogen, der forfølger ham. Gilberto igen. Søger ned. Får bolden, som han skal have den. Kryer. Jeg vil også gerne have en bold, tror jeg, lige om lidt. Kommer der. Den ligger så ikke helt millimeter præcis, den aflevering. Gilberto igen. Ferran løber lidt for ham. Gilberto på skudhold. Og så nemt er det. Det er totalt. Ja, det er nærmest ophørsudsalg, det vi ser fra Brøndby her. Lad 4 mål gå ind på hjemmebane mod Horsens. Og det, der kunne have været en fremragende start for Brøndby på sæsonen. Men sejr i dag, det er langt væk. Nu må vi stadig konstatere, at Horsens, jamen de spiller som et tophold. Her driver bolden frem, tager imod den igen, men prøv at se, hvor tungt det er. Der er altså 3 mod 4 her. Max von Slebrugge ved, han tager den over og får alligevel lov til at sparke den ind. Nu op på 6 mål i 12 kampe mod Brøndby. Gilberto Massena her. Han scorede altså også i sidste sæson en enkelt gang mod holdet fra Vestegnen.